Hej venner. Rigtig hjertelig velkommen til en rundtur i det liberalistiske samfund. Lad os tage et nærmere kig på de forskellige dele af samfundet. Samfundet er alene oprettet af praktiske grunde. Vi har altså en mekanisk samfundsopfattelse. Mennesket er selvstændigt, stærkt og fornuftigt, og det har ukrænkelige rettigheder, ligesom frihedsgudinden. Vi, samfundet, sørger for, at mennesker ikke får krænket deres rettigheder. Ja, og det sørger samfundet for. Domstolene. Staten skal være lille og overlade planlægningen af produktionen til det frie markedets kræfter. Dette er det frie marked. Og sidst, men ikke mindst, det liberalistiske samfund det forbindes ofte med ordsproget, hver mand er sin egen lykkes smed. Rigtig mange tak for i dag. Jeg håber, I får en god weekend.